Ja, jeg står her foran efterskolen Solgården i Tarm, og vi har fået en anonym henvisning om et ulækkert, klamt maleri, som hænger inde i mødesalen, og det skal vi se nærmere på. Goddag. Har vi tid til Ja. Vi kommer der til Solgården, og vi har det er maleriet, der hænger over i mødesalen. Det kommer vi ikke ud. Jeg ved det ikke, fordi det er så svært at se, hvad Meget irriterende, ja. Men kan du konkludere, hvad det er ved at kigge på det? Nej, det er så svært. Det er svært. Der har jeg det grimt. Meget grimt. Der er noget her. Der. Hvad synes du om maleriet, der hænger inde i mødesalen med instrumenterne? Jamen, jeg synes, det er lidt svært at se, hvad det er derinde, og man ved jo ikke rigtig, hvad det forestiller, så altså, det er jo lidt svært at vide, ligesom hvad det skal forestille. Når man ikke ved det, så synes man jo, det er lidt kedeligt. Du kan overhovedet ikke konkludere, hvad det skal forestille. Det er bare maling og så bare. Ja, altså, det er jo bare maling, altså, det kunne godt komme op med at hænge i forhold til det. Altså. Så vi kan konkludere, at kreativ burde komme op med noget nyt. Ja, helt sikkert. Ja. Her er det sådan. Man kan lave den konklusion, at det er grimt. Meget grimt. Ja, for. Nå, der er bestemt hjemme. Hej. Jeg hørte det her, der hænger sådan et frygteligt maleri over i mødesalen. Er det rigtigt? Et frygteligt maleri? Ja. Hænger der et maleri derovre? Ja, sådan en maling på et lærred. Ja, det er et maleri sådan noget. Nej, det tror jeg nok, det ser rigtig godt ud. Det er vist et motiv fra Gethsemane have, tror jeg faktisk. Og er det noget, du vil stå fast ved? Nej, jeg vil gerne have en undervisning om kunst. Ja, det kan vi også. Ja, jamen der tror jeg, der er en helt rigtig til den slags ting. Det har nemlig aldrig nogensinde interesseret mig. Nej, nemlig. Ja. Det. Jeg synes, vi skal gå over med sig. Ja, det synes jeg. Og disse figurer i venstre hjørne. Det her, det er jo sten, der ligger her. Det er sten. Det er Peter Brun, tror jeg, han hedder kunstneren, der har lavet det. Jeg er lidt usikker. Ja. Det har jeg det. Ja. Frygtelig grim maleri. Det har jeg det. Markus Højland, Tarm, efterskolen Solgården, Vejle 68. Ja, jeg tror, jeg kan gå pisse. Markus Højland, lærer det bare personen hårdt.